Hej, jeg hedder Niklas. Jeg er biløkonomstuderende hos Munk Biler, og jeg vil vise jer, hvor simpelt det er at installere en Park One i jeres bil. Første, tager selvfølgelig æsken og åbner den. Så har I selve parkeringsskiven her. Den, der skal op og sidde i forruden. Herom bagved, der har I det display, hvor man skal sætte tiden først her. Første man gør, det er at hive den her flip ud, så batteriet kan tilsluttes. Så er det lige at skubbe den ind en gang. Så går der lige tid, hvor den tænker. Sådan der, og så er den ved at være klar. Så skal vi sætte tiden. Det gør vi her. Det er timerne. Og lige nu er klokken. Hvad er der for det rigtigt? 16:44. Sådan der, så hopper vi en gang videre her, og så stiller vi minutterne op til 44. Der er ikke noget med at holde inde, det er bare tryk. Datoen, det er 2011. Det har vi den 30.9. og vi hopper en gang videre her. Sådan, så er jeres Park One konfigureret, og så er den sådan set klar til at blive smidt i jeres bil. Og det vil jeg vise jer nu. Så er vi nået til monteringen. Til det skal I bruge den vedlagte lille klud her, til at tørre roden helt af. Bum. En p-skive skal altid sidde i nederste højre hjørne. Så det gør vi her. Tørrer vi lige af. Sådan her. Bum. Så sidder der 4 dutter her. De skal lige pilles af, det er klister. Så de kommer op og rammer roden. Skal vi passe på dem. Sådan. 4 styks. Så. Og så er det egentlig bare vigtigt, at man finder det sted, hvor den skal være. Her ser nydeligt ud. Presser op. Sørg for, at alle sammen rør. Og så presser op i cirka 30 sekunder. Sådan. Så er jeres Park One installeret. Det er vigtigt, at den sidder og ikke ligger løst inde i bilen, for ellers så fungerer den ikke. Så simpelt er det at installere en Park One og spare en parkeringsbøde.